Ja, det gør jeg. Okay. Så, igen, jeg har lige startet at optage vores præsentation, og vi er i gang med at installere TEMA software, og jeg skal vise, hvordan TEMA software fungerer. Yes. Så her er det første skærm med TEMA softwaren, og jeg viser nogle slides, og den jeg skifter over og viser min egen copy af TEMA software. Så her er vores første menu på TEMA software, og hvis man trykker på den her persontransportbillede på højre hjørne, der kommer en menu til at lave en tur med persontransport, og til venstre nedenunder, der er en godstransportmenu, som jeg ikke tager noget til at vise, fordi vi har ikke så meget med godstransport at gøre i vores mobilitetsrapport eller vores kursus. Så jeg tager ikke til at vise så meget om godstransport. Men persontransport, så man trykker på persontransport, og det kommer en menu, som ser ud som den her. Og det er muligt, at man kan lave flere forskellige turkæl, og den sammenligner dem til sidst. Så man starter med det første turkæl, og den giver det et navn. Navn giver turkæl 0, min første turkæl, eller turkæl til Esbjerg, eller hvad så helst. Så giver det et navn, og den man skal vælge detaljer om hvad form for bil det er, og hvad form for brændstof bilen bruger, og hvilket niveau, emissionsniveau, hører den bil til, og den origin og destination, men dansk bud. Og den det er muligt at sætte noget, hvor mange personer der er, hvor mange rejsende der er i bilen. Og den man kan beregne det, og den kan videre og lave en ny kæl. Og skifte, for eksempel, man kan sammenligne en turkæl med en form for bil, og en anden form for bil. Og man kan sammenligne en turkæl, hvor der er en lidt forskel i origin og destination, og så videre, og så videre. Og man kan også sammenligne biltransport og togtransport. Så her for eksempel, og her også, i den her eksempel har jeg en biltur fra Glostrup til Høje Taastrup, og den fra Høje Taastrup til Aarhus med tog. Så vi kan også kombinere forskellige transportmidler i det samme tur. Så her har vi en biltur til Høje Taastrup, og en togtur til Aarhus, og den fra Aarhus til Skødstrup skal jeg med bus. Så jeg har en tredje strækning i min tur. Så vi har en turkæl, som har til nu har vi 3 delture, 3 strækninger. Bil, tog og en ny bus. Og så har vi en almindelig bybus fra Aarhus til Skødstrup. Og så er vi slut. Så vi trykker på at beregne med den her lynknap her op til toppen. Og så her har vi beregnet vores kulstof til hver deltur. Og det er også muligt at trække den her data ud til Microsoft Excel, hvis du vil lege med det lidt mere, eller gøre noget. Og den er også nogle flot figurer, man kan lave her. Så til sidst, hvis man trykker på den her column-figur, så her har man en beregning, okay, til hver deltur, hvordan er vores energi og vores emissioner fordelt. Det kan være, hvis du har lyst for det. Så husk, at før julen, vi snakkede lidt om jeres mobilitetsrapport, og jeg har sagt, det kan blive virkelig rart, hvis du laver en table
med tur, origin og destinationer, og du har en kolonne, som vist, hvor meget til, og hvor meget det koster med bil, og hvor meget det koster med i dags offentlig transportnetværk, og hvor meget til, og hvad det koster med fremtidens transportnetværk, efter du har indsat jeres nye transportstrækning, jeres nye jernbanelinje. Så når nu tænker over det, nu har du den her TEMA software. Du kan lave flere kolonner, som viser, eller flere rækker, som viser, hvordan, eller muligvis en helt separat figur, en separat table, som viser, hvordan kulstofemissioner er med jeres transportnetværk. Så du kan beregne ud alle disse her delturer med jeres nye transportnetværk, for disse her 10 rækker, 10 eksempelturer i jeres rapport. Og så bruge den her TEMA software til at beregne, hvordan jeres nye transportlinjer forhåbentlig gør bedre disse her muligheder til at mindske transportemissioner. Så jeg skifter over til TEMA software og viser et eksempel her. Yes. Okay, and yes. Så her har vi TEMA software, og der er flere muligheder, som jeg har ikke selv leget med så meget, upstream emissioner og så videre, men er nødt til at jeg vil bare lade være. Det er fint nok. Kom nu. Okay, here we go. Here we go. All right. Ja, så som sagt, man kan gemme en beregning, så man kan gemme nogle detaljer op herop. Så ny turkale, to, skal vi se. 2 personer. Så deltur transportform. Med bil. Okay. And yes. And, så man kan vælge hvilket emissionsniveau. Og så man er nødt til at kende faktisk lidt om biler og deres teknik og den her fra 2015, så jeg tror på, at det her kommer en højere emissionsniveau siden. Men det er også hybrid og elbil ind i de her, men også disse her muligvis lidt gammel, fordi det svarer kun selvfølgelig til elbil, som var tilgængelig i 2015. Men bare for show, jeg vælger her diesel Euro 6. Alright. Og så fra Ballerup. Skal vi se. Ballerup. Og det er ikke mere detaljer. Man kan ikke lægge ind for eksempel Lavtrapvang 15 Ballerup. Så ja, det er ikke så detaljer, at man kan komme til en præcis adresse. Så ja, Ballerup. Og så til Frederiksen. Nej, det. Nej, ikke Frederiksen. Skal vi sige. Ja, Høje-Taastrup igen. Yes. Jeg har ikke leget så meget med disse her advanced indstillinger. Men her, hvis man fortryder, at man har sagt, der er 2 personer på turen, man kan sætte ind flere personer.
temperaturen. Det har jeg aldrig tænkt om, men muligvis, hvis du vil gøre en vise en forskel fra vinter til sommer, man kan lege med temperaturen. Og den her, jeg tror ikke, du vil ikke røre med den her, men man kan komme dybt ind i detaljer og ændre el-produktion statistik, men vi kommer ikke til at gøre det. Og man kan lege med flere detaljer, som jeg tror ikke, I vil gøre det. Bare lad være. Og man kan vise her, så den her er Balra på et toststrip, og så det er 14, ifølge den her software er det 14 kilometer. Og jeg tror, jeg har ikke selv prøvet det, men jeg tror, at du kan, hvis du er i tvivl om softwares beregning af afstand, kan du selv ændre det. Så du kan simpelthen sige, ja, jeg tror, det her er forkert. Eller, jeg kører fra Nordballerup til Sølhøj toststrip, så det skal blive lidt længere end 14 kilometer. Så du kan ændre kilometerstand her. Og du kan også ændre forventet hastighed på vejen. Men disse her er selvfølgelig almindelige dansk hastigheder. Og man kan ændre forventet fordeling af vejtype. Så den her, så er det lidt vejledning her. Og for eksempel, lad mig prøve noget her. Jeg tror, at hvis jeg skifter her, for eksempel, Roskilde til Aarhus. Come on. Oh. Come on. There we go. Kig. Jeg ved ikke, hvis du har set det, men når jeg skifter origin og destination, min fordeling af vejtype ændrer sig. Så den her fordeling af vejtype er beregnet automatisk fra origin og destination, som du har indtastet her til venstre. Men det er selvfølgelig det er stadig en gennemsnit, fordi det er fra buscentrum til buscentrum. At det kunne være for en årsag eller andet, at du synes, at vejfordelingen er forkert. Så du kan ændre den her vejfordeling manuelt. Og du kan se, nej, jeg har kigget på Google Kort, og jeg er ret sikker på, hvor mange kilometer ligger på motorvej, men hvor mange kilometer ligger på buvej, og jeg vil selv indtaste for meget procent er fordelt på flere forskellige butyper, vejtyper. So anyway, lad os bare beholde den her Roskilde til Aarhus, og en ny deltur, skal vi sige, vi lukker den her. Vi lukker den der. Og den nye deltur, og nu skal vi med tog. Og Intercity. Fra Aarhus til Aalborg. There we go. Og så vi bare beregner. Jeg tror vi er godt. Og man kan skifte mellem disse her tilbage til første tur, til næste tur. Man kan redigere lidt her, redigere. Og så, og vi gemmer den her. Jeg skal flytte den her over, så du kan se det. Så vi kan gemme den her model til vores disk, til vores hård drill. Og den beregn. Så vi skal beregne her.
og så der er noget teknisk data her. Og man kan vælge, hvordan emissioner er beregnet. Og så værsgo. Og man kan skifte lidt i detaljer. Man kan se det fordelt i flere former. Man kan se det fordelt med transportmiddel. Man kan se det fordelt, hvis jeg har flere turkæle ind her. Og på deltur. Og på igen her på jeg er ikke sikker på, hvad land eller bu er den her detalje om, hvordan den her var beregnet. Og den igen en figur, og så man kan vælge, hvor mange ting, som man vil have på figuren. Så partikler, og så svulstof, nitrogen, kvælstofoxide. Oh, yeah. Yeah. Table igen, og export. Nej. Det er muligt at eksport. Hvis jeg kan bare huske. Og copy the clipboard, ja. Yeah. Så man kan copy the clipboard. Og open Excel. Og paste in Excel. Så man kan tage disse resultater og copy dem på TEMA og sætte dem i Excel, og man kan arbejde med dem videre og lave noget. Så det er ikke så svært. Er der noget spørgsmål til den her software? Det fungerer i det mest som forventet. Man lærer at sætte en tur, vælge transportmiddel, sæt hvor mange passagerer det er på turen, og resultater er lidt enkelt at forstå. Jeg har selv ikke, jeg bruger det ikke selv så meget, jeg bruger det kun til undervisning, det er ikke en del af min forskning. Det var udviklet for folk fra D2 Transport Lundby for 6 år siden. Men jeg har ikke meget mere, men jeg har et eksempel her til at snakke lidt om, så jeg skal bare videre. Så her er et eksempel, at okay, jeg vil gerne beregne en tur til Esrum, men Esrum er ikke en af de bruger i listen på TEMA software. Og spørgsmålet er, hvordan kan vi beregne en tur til Esrum? Jeg skal passe på min hund her. Jeg har en lille hund her, som, ja, han er fint. Så Esrum. Så mit forslag er, at du beregner en længere tur mellem to buer, som er faktisk inde i TEMA software, og den skalerer resultat til hvor mange kilometer det er fra Esrum til endpunkt, og hvor mange kilometer fra den store bu og endpunkt, og lave en result på den måde. Så for eksempel her,
whoops, did I skip? Yeah, I did. So here, for example, man kan gå ind til eller rejseplanen, eller Google Kort, eller og beregne find en transport route. Og pas på her, som jeg har sat her på billeder, når du bruger Google Kort til at beregne kilometer, og også TEMA software til at beregne kilometer, check, blive klar over, at begge to bruger det samme route. Det vil sige, at typisk det kan være, at Google Kort siger med bilen, at det er hurtigere at køre på en central vej, landevej, men i faktisk busruten kører en langsommere rute gennem en mindre landevej. Altså man er nødt til at lege med Google Kort, eller lege med til at blive klar over, at du har det samme kilometer afstand og det samme mål. En anden mål, at man kan gøre den her, at huske, at når vi vil ind i software, det var muligt at selv skifte kilometer afstand. Så man kunne for eksempel sætte en togbuer, og en af disse her buer er ægte bue, som du vil faktisk beregne turen til, men det er det bue, som er tættest på. Og den du kan komme ind til detaljer til det indstilling på det højre side, manuelt indstillinger, og ændre kilometer afstand til hvad det er faktisk korrekt fra jeres adresse til endpunkt, til storbu endpunkt. Så det er muligvis to måler, at man kan gøre den her. Men her, min anbefaling først er, prøv at sætte ind det samme route mellem to større buer, som ligger inde i TEMA software. Beregn resultat. Og den copy resultat til en spreadsheet. Og den ind i spreadsheetet, sige, okay, min tur her for eksempel og her har jeg lagt at beregne resultat per kilometer. Så jeg har på højre med det rulle pile her, jeg har sat, okay, give me resultater per personkilometer. Og så nedenunder, jeg har beregnet for Google Kort, at Esrum til Helsingør er 28 kilometer. Så nu jeg gang disse her resultat per personkilometer gang 28, og så jeg får det aktuelle resultat for min tur, som ikke ligger direkte i TEMA software. Ja. Så vi er til tiden. Så det er det første afsnit i dagens præsentation. Vi tager en lille kaffepause, og den jeg kommer tilbage, og vi snakker over den her virkelig miljøanalyse, og jeg sammenligner en USA-rapport med en dansk rapport, og vi snakker lidt også om, hvis du har nogle spørgsmål om jeres miljøanalyse i jeres mobilitetsrapport. Så 10 minutters kaffepause, og vi vender tilbage. Velkommen tilbage, og vi snakker lidt om miljøkonsekvensrapporter, VVM-rapporter, og jeg kom lidt dybere her. Vi har en dansk eksempel. Faktisk i mine slides, vi kommer først til det amerikanske eksempel, så vi starter med amerikanske eksempel. Og den, vi snakker lidt om et dansk eksempel, og jeg sammenligner disse her, og snakker lidt om, hvordan kultur og politik kan ændre mens forventning, mens mål i forhold til miljø, og i forhold til miljø, og måling og miljøkonsekvens i en transportprojekt. Og her er jeg bare for reference, har jeg lagt op vores skabelon, anbefalet skabelon til mobilitetsrapporten.
Og jeg tænker, for jeg kommer i gang, men igen, den her afsnit bliver ikke stor, vi er færdige om en time. Men er det nogle spørgsmål til jeres miljøvurdering afsnit i jeres mobilitetsrapport? Jeg håber, det går fint. Jeg håber, det er ikke svært. Og jeg er ret sikker på, at det nærmeste mål er, at I simpelthen kigger på den her vejdirektorats eksempel, og prøve at dække nogle afsnitter for den her. Jeg kommer til indhold her. Ja, here we go. Det er lidt større på skærmen, men hvis du bare dækker nogle eksempler her for den her vejdirektoratsrapport, det bliver jo helt fint i forhold til jeres rapport. Muligvis støj, muligvis plante dyreliv, natur 2000 for eksempel, kultur, historisk interesse, natur 2000 og kulturinteresse, begge to man kan finde på datakilder på GIS, på QGIS, og støj er lidt svær, fordi vi har ikke, jeg tror ikke, at vi har ikke, det eksisterer software til beregne støj i GIS, men vi har ikke dækket det i vores undervisning. Og det er lidt, det ene årsag er, at det er faktisk ikke så nemt at køre den her plugin, den her QGIS plugin for støjberegninger. Det kræver nogle datafiler, som er lidt svært til at oprette. Men her er typisk dansk, very typisk, maltypisk struktur, maltypisk rapportindhold, plain vanilla. Så her, den her vejdirektoratsrapport er en god mål, godt eksempel til at følge efter. Selvfølgelig, du kommer ikke til at sætte alle den her indhold i jeres rapport. Vi har snakket om jeres rapport bliver bare 5-6 sider til miljøkonsekvens, og her har vi næsten 200 sider. Så ja, nej, du kommer ikke til at bruge alle den her. Men det giver nogle tips, nogle eksempler af ting, som I kan snakke over i jeres 5-6 sider i jeres mobilitetsrapport. Men før jeg kommer videre, er det nogle spørgsmål om jeres rapport, eller om hvordan kører jeres miljøkonsekvensanalyse i jeres rapport? Nej, okay, fint nok. Så jeg bare kører. Yes. Så den her rapport er en typisk amerikansk miljøkonsekvensanalyse. For det første, man kan se, at den her er meget større. Det er næsten 600 sider. Og det kan ske i Danmark, for eksempel, der kom en opråb, eller en klage, eller en protest i Amager imod ny byggeri i Amager, og det har brugt nogle miljøårsag til at spærre, til at stoppe, til at blokere den her nye boligbyggeri-fase i Amager her i det sidste halvandet år. Men det er faktisk meget mere tæt i Amerika, at det kommer USA, som vil prøve typisk til at forhindre, til at blokere, til at stoppe en transportprojekt ud fra miljøanalyse. Og det kan blive begge sammen fra folk, som er ægt bekymret over miljø,
og det kan også ske på grund af folk, som ikke tænker en skil om miljø, men simpelthen er imod transportprojekter og vil finde en årsag til at blokere. For eksempel, Californias højhastighedsbaneprojekt, som har blevet i gang i næsten 12 år, 15 år. Det blev meget forsinket på grund af flere miljøsag imod dommersag mod projekter. Og så det giver mening, hvorfor vi har så store miljøkonsekvensanalyser i Amerika til transportprojekter. Og den her er lidt mærkelig. Den her, man udtaler den her Wientar Basin Railway. Så the Wientar Basin Railway. Så vi har en miljøkonsekvensrapport til at opbygge en jernbane, en godsjernbane. Det er en godsjernbane til at transportere kul. Så vi skal mine kul, masser af kul, og transportere på jernbanen. Så først, den her projekt var blev guldkendt sidste år. Men for det andet, det er lidt mærkeligt, fordi jeg er meget i tvivl, at der er en marked for mere kul i Amerikas elproduktion. Fordi kulfyld eller damp elproduktion i Amerika er på vej ned. Der er flere elproduktion fabrik, som er nedlagt, som ikke længere fungerer, fordi det er en opsving i solar og vind, også i USA, og en stor opsving i elproduktion fra naturgas. Naturgas er en stor del, meget større del af elproduktion i Amerika end for 20 år siden. For 20 år siden, omkring 50%, halvdelen af alle vores elproduktion i Amerika var fra kul. Og i dag det er kun omkring 25%. Og det bliver mindre og mindre hver dag. Så det er lidt mærkeligt, at det har brugt så mange ressourcer til at lave en analyse til at opbygge den her jernbane, og skrive en mærkelig lang miljøkonsekvensrapport, og få det godkendt. Og jeg tvivler på, at jernbanen kommer til at blive bygget. Jeg er meget i tvivl om det, men i hvert fald, så vi kan kigge på den her eksempel. Og så der er flere ting i den her rapport, som er ens med en dansk miljøkonsekvensrapport. Men der er flere ting, som er anderledes end en dansk miljøkonsekvensrapport. Her for det første, hvis man kigger på Hillel rapport, vi kommer lige direkte into beskrivelser af rapports indhold. Og beskrivelser af foreslået strækning og hvordan miljø var målt. Men i amerikansk rapport, det er en lang indledning, men en indledningsbrev, som allerede man kan læse som en forsvar til rapportens indhold. At det allerede taler om, okay, her kan du finde, hvordan vi har skrevet den her rapport, og hvor mange muligheder vi har afholdt til at snakke over rapportens indhold, og så videre, og online public meetings, og detaljer alle disse her online public meetings. Så allerede man kan føle, at det er en lidt slåskamp her, med en amerikansk miljøkonsekvensrapport. Og det er typisk, at folk kommer til at slås om, for eksempel, at de tvivler på, at rapporten var skrevet rigtigt.
Det er dem, som følger muligvis miljøkonsekvensrapport ved to Svag for Svag, og dem, som følger, at miljøkonsekvensrapport var for stærk. Og så det kan gå overvis i USA om folk, som er for eller imod projektet, eller føler, at miljøbeskyttelse er for svag eller for stærk. Det kan gå overvis. Men her det masse detaljer, men det er også interessant, fordi typisk disse her miljøkonsekvensrapport også indeholder en stor del af data, som man kan bruge til at lære mere om, hvordan transportinfrastruktur er opbygget, og også hvad indeholder transportinfrastruktur, og flere gange også indeholder detaljer om, hvor meget koster transportinfrastruktur. Så det er en stor del af data, som man kan finde i disse her offentlige rapporter. Jeg ser det ikke for deres mobilitetsrapport, men jeg tænker i fremtiden, vi skal også tænke om jeres afgangsrapport, jeres afgangsprojekt om 3 år. Og hvor kan du finde data til jeres afgangsprojekt? Hvor kan du finde kilder til viden til jeres afgangsprojekt? Og her er et eksempel, disse her amerikanske miljøkonsekvensrapporter, det er fuldt op med data og detaljer, og så det er hvis man har lyst til at undersøge noget, som er uden for Danmark, for eksempel, disse her rapporter fra Amerika har en stor datakilde. Men, okay, så her er vores Wientar Basin Railway og vores vejdirektorat-rapport, så nu skal vi snakke lidt om, hvad jeg tænker om disse her rapporter. Jeg skifter skærm her, jeg skifter ned. Yes. Så, jeg ved ikke, hvis der er nogle kommentarer fra jer, ellers jeg kommer direkte til min opfattelse af disse her rapporter. Yes. Jeg har sagt forkert, det er ikke cool, det der råolie. Så, men det der, det skal transportere råolie i lang togstam med olievågen fra midt i delstat Utah. Men stadig, jeg tror, det kommer ikke til at ske. Det simpelthen er ikke marked nok til. Og disse her er tog drevet med diesellokomotiver. Så vi har diesellokomotiver, som trækker lang råolie togstam. Vi snakker om 120 vogn, 120 jernbanevogn fuld af råolie hver time. Så det er mærkeligt. Men jeg tror ikke, det kommer til at ske. Så her er mere detaljer. Så her er et eksempel om, så vi snakker i en dansk miljøkonsekvensrapport om alternativer. Så her har vi alternativer. Så her i den her rapport, 0 alternativer, at vi ikke bygger jernbanen overhovedet. Vi ikke bygger jernbanen. Så det er 0 alternativer, at vi ikke bygger jernbaner, og den vi har 3 linjestrækninger, 3 linjeføring forslag, som er vores 3 rapports alternativer. Og det første og fremmest mål af den her rapport er at finde det bedste linjeføring ifølge miljøkonsekvens, og den til sidst til at lave en argumentation for, at den her linjeføring, den her transportlinje skal blive bygget, og det kommer ikke til at påvirke miljø så meget i forhold til, hvis det ikke bygger banen. Så her er et eksempel om amerikansk miljøkonsekvensmål. Der er nogle ting, som hænger sammen med vores dansk miljøkonsekvensmål.
så vi har snakket om natur 2000 område. Så her i STB står for Surface Transportation Board. Surface Transportation Board. Så STB's mål, så her i stedet for at vi taler om direct, i stedet for Natur 2000 område, vi snakker direct om endangered species, dyrart, som er truet fra projektet. Så vi snakker direct om dyrart, vi snakker direct om offentlig land. Offentlig land kan være fredet land, skov, parkland, eksempelvis. Men her er nogle ekstra, som lidt forskellige fra en dansk miljøkonsekvensrapport. Kan du se her, det er tribal lands. Tribal lands. Så det er ansvar, at vi ikke forstyrrer for meget, eller ikke forstyrrer tribal lands. Native American Indian lands. Reservations. Native American reservations. Men jeg tror, hvis jeg slipper tilbage, okay, disse her områder, som er farvet. Hvis du kigger her, alle disse her områder, som har en grå eller light grøn farve, det er Native American Indian tribe lands. Så det er tribal reservations. Så det er i forhold til dansk lovgivning, jeg tænker kun om Grønland. Eksempelvis Grønland. Så Native American Indians og Grønlander, folk som har noget magt eller borgerskabsstatus og ejerskab og en landområde, som overdækker eller er forbundet med det landområde, som er styret eller kontrolleret eller ejer af det europæisk magt, så vi siger. Så her har vi det vilde område her, for eksempel byen Roosevelt, Bernal, Heber City, her til venstre. Disse områder er ikke tribal land, så det er åbent til europæisk, caucasian, amerikansk ejerskab og lovgivning. Men disse her farverlands, det er tribal lands. Så i hvert fald, så vi skal snakke over her i rapporten, når vi undersøger den her miljøkonsekvensrapport i Amerika, vi er nødt til at også tænke over, okay, hvor meget kommer vi til at forstyrre Native American lands. Og den er også vand. Vi også har vandforurening i vores vejdirektorat-rapport, og støj. Til sidst, vi har støj også i vores dansk rapport. Så der er nogle ting, som er ens med vores dansk rapport, og der er nogle ting, som er forskellige for vores, anderledes for vores dansk miljøkonsekvensrapport. Så her er noget, som er lidt forskellige, eller lidt anderledes for vores dansk rapport, fordi jeg kan ikke finde præcis det samme eksempel i vores dansk miljøkonsekvensrapport. Så her har vi en table, som viser forventet traffic med forskellige alternativer. Så her har vi det linjeføring, jernbanelinjeføring. Og det er forventet, at traffic er ikke ens på disse her 3 linjeføring. Er det fordi en linjeføring kommer til at passe, til at køre, til at gå længst en
oliekyl, oliebrønd, olieområde, som kan give noget mere trafik. Og det anden linjeføring kommer ikke til at gå forbi den her field, oliefelt. Og så der er lidt mindre trafik på en linjeføring end det andet. Så der er en forskel her. Og det er snak om hvor mange togture der bliver, så det er snak om, okay, hvor mange tog skal vi forvente ved at køre om den her linjeføring, og selvfølgelig, hvis der er mere tog, der er mere støj, og hvis der er mere tog, der er mere forstyrrelse i området, og så videre, og så videre. Men jeg kunne ikke finde, muligvis, jeg har ikke læst nok dansk miljøkonsekvensrapport, og muligvis det er en anden miljøkonsekvensrapport, som faktisk har en table som sådan her. Men i de få eksempler, jeg har her til undervisning, som jeg har kigget på, jeg har ikke fandt en table på den her form, som viser forventet traffic på den nye linjestrækning. Og så her er vores dansk rapport, som handler om motorvej. Og det er en stor del af rapporten, som handler om påvirkning af beboelseområdet længst om motorvejen. Så og så her er eksempel det hele motorvej, som nu er det valgt, at vi skal faktisk udvide fra det seneste transportudspil fra regeringen. Og så her er vores miljømål for Vejdirektorat. Så her har vi til højre vand og jord, som er ens med STB's Wientar Basin Railway mål. Og den her har vi natur i midten, som også er ens med STB's Endangered Species mål. Så det passer sammen. Og den her til venstre har vi samfundet, og det er støj og kulturarv og landskab og så videre. Så det passer næsten det samme med STB's rapport, undtagen at, som jeg har sagt, det er ikke noget om Native American Indians i det danske rapport. Så det er nogle ting, som er anderledes, og nogle ting, som er ens. Men her er en spørgsmål til jer. Jeg tager ikke en lang til, det er kun for os her, det er kun 5 af os her på Moodle, på undervisning. Men her er en direkt udklip fra STB's rapport, at ansøger eller myndigheder eller rapportens ansvarlige må overveje alternativer til transportprojekter. Så her når vi har lært om Vejdirektorats form for lave af transport miljøkonsekvensrapport, det har sagt, ja, vi har alternativer. Vi har 0 alternativer, og vi har alternativer 1, 2, 3, så videre, så videre. Men den her alternativ, som STB snakker om, det er lidt forskelligt. Det er lidt anderledes. Det er ikke det samme som en anden, så det har selvfølgelig 3 alternativer for jernbanelinjeføring. Men det mener lidt mere, det er også en betingelse, at man skal lave en analyse af, hvad vil ske, hvis vi ikke har den her transportprojekt, og hvis der er muligvis en alternativ mål at nå det samme resultat. Så hvis vi kigger på Vejdirektorats hele motorvej,
miljøkonsekvensrapport. Når jeg tænker om en amerikansk miljøkonsekvensrapport, jeg mangler noget. Jeg mangler Vejdirektoratets miljøkonsekvensrapport. Jeg mangler en undersøgelse om alternativer, som ikke er afhængige om mere biltraffic. Jeg mangler det. For hvis man laver en miljøkonsekvensrapport i Amerika for en stor motorvejsudvidelse, eller en stor ny motorvej overhovedet, det er påkrævet, at det er behov for, at man laver en alternativ analyse om muligvis udvidet offentlig transport. Så hvis man tænker over det på den måde, når jeg tænker om en dansk miljøkonsekvensrapport og dansk transportplanlægning, det kører lidt i en kanal. Det vil sige, at den her dansk miljøkonsekvensrapport for motorvejudvidelse, det handler ikke om en ren spørgsmål om, skal vi bygge motorvejudvidelse eller ej. I en dansk miljøkonsekvensrapport, det her er allerede besluttet, at vi skal bygge den her motorvejudvidelse. Og det er ikke som jeg taler om i rapporten, skal vi bygge, eller skal vi ikke bygge? Det er like, nej, vi skal bygge. Og så det kun tale om, hvad skal vi gøre, når vi bygger, til at mindske miljøimpact, miljøkonsekvens. Når vi kigger på en amerikansk miljøkonsekvensrapport, det sker at en tidligere niveau, tidligere tidsram i projektet, og det er tale om i en amerikansk miljøkonsekvens, om muligvis, at vi skal ændre projektet grundigt, og muligvis det kommer til at blive årsag, at vi skal stoppe projekt, og vi skal skifte projekts retning. Så her er det lidt mærkeligt til mig, at når vi kigger på miljøkonsekvensrapport for udbygningen af Hillerød motorvej, det er ikke noget tale om, hvordan vi skal udvide offentlig transport, eller lave mere busbaner, eller lave mere bus rapid transit, til at mindske, til at sænke miljøkonsekvenser for den her ekstra biltrafik, motorvejtrafik, som vil ske efter Hillerød motorvejs udvidelse. Så det til min opfattelse, det er en stærk forskel mellem dansk transportmiljøpolitik og amerikansk miljøpolitik i forhold til transportinfrastruktur. Så det er min første opfindelse her i forhold til disse her to rapporter. Men jeg har en anden. Så når vi tænker her lidt om støj. Så begge rapporter har en afsnit om støj. Begge dansk og amerikansk rapporter har en analyse om støj, begge i anlægsfase og i driftfase. Så her, hvis du kigger dybere her, hvis du kigger på Vejdirektoratets rapport, side 58-83, og Wientar Basin afsnit kapitel 3,6. Det har deres data om, hvordan det kører med støjanalyse. Så her, jeg springer over den, når jeg har gjort det her i undervisningen, vi har lavet en længere undersøgelse, men her jeg springer direkte til resultater. Jeg gør det ikke som en online øvelse her. Hvis du kigger på disse her to eksempler, du kan finde mærkelig forskel i, hvordan det måler støj. Og så her er resultater. Det er ikke klart af mig, hvordan geografisk areal er begrænset i det danske rapport. På nogle måder, man kan sige, at det er bedre
i dansk-rapporten, at der ikke en geografisk begrænsning. Fordi man så skal simpelthen målstøj så længe ud som nødvendigt til at finde ud, hvor meget impact, hvor meget effekt det er. Så på den måde er det en positiv vel i dansk miljøkonsekvensrapport, at det kommer ikke til at begrænse deres areal i undersøgelser, hvor han i STB, Wichita Basin Railway Report, det er en klart græns. Det er en klart græns, og det område, som det var målstøj, og hvis det ikke ligger inde i deres område, det måler det ikke. Så det er en lidt mere begrænset areal og begrænset resultat i Amerikas rapport. Begge to analyser benytter GIS-software, benytter støj beregningssoftware, så det er ens på den måde. Men hvordan det måler basis lydstyrke er anderledes. Det vil sige, at den hele afsnit i amerikansk rapporten, som fortæller om, hvordan det her gik ud i landet, og det har rettet målinger, målanlæg, og det har målt nuværende aktuel lydstyrke. Det vil sige, at hvis man læser det danske miljøkonsekvensrapport, det starter med det har fast målinger, som det vil nå, og det udregner deres forventninger og deres metoder i forhold til disse her fast lydstyrke, som det vil holde ind til. Så det er lidt forskelligt, at når de kigger ned til det næste række her, så hvad er deres mål? Hvad er deres mål i forhold til lydstyrke? Og på det danske miljøkonsekvensrapport er det en fast niveau. Det er en fast niveau, som man skal overholde i forhold til decibel lydstyrke til en projekt. For han i Amerika, det er i days niveau plus 3. så det kun tale om lydstyrke i en amerikansk transportprojekt skal være ens med i dag, eller en lille smule mere. lidt mere larm. Men ikke bedre. og det er ikke tale om, skal jeg gøre noget til at sænke lydstyrke i en område, som allerede overskrider vores forventning for lydstyrke. Så det er en lidt anderledes politik i forhold til, hvad er vores mål i en transportprojekt, og hvad er vores grænse, hvad er vores politik for, hvad vi skal holde styr på. En anden ting, som jeg lagde mærke til i dansk rapport, at det ikke er noget tale om, hvad er miljøeffekt downstream, så at sige, på netværket. Så vi laver den her udvidelse af motorvej, hydromotorvej, og vi har i rapporten støj og grundvand og natur 2000 område, kun for det område, hvor vi har udvidet motorvej. Men det er ikke noget tale om, okay, vi udvider den her motorvej gennem Allerød og Hillerød, og den her bliver meget nemmere at køre med bilen. Og så jeg kan godt regne med, at det kommer mere biltrafik på I-47, på Ring 3, på Ring 4, på Helsingør motorvej, fordi alle den her trafik, det bliver nemmere til at nå Hillerød med bil, så det kommer mere bil fra København, mere bil fra Høje-Taastrup, mere bil fra Køge, mere bil fra Helsingør,
Og så det er ikke noget afsnit i den her vejdirektoratrapport, som snakker om, hvordan den her udvidelse af hele motorvej kommer til at påvirke netværket, og kommer til at påvirke miljøkonsekvens på andre områder i sjælen. Det vi mangler i vores danske rapport. Hvor hvis man kigger på STB, Wichita Basin Railway Report, det er snak om, det er tale om, hvordan den her jernbanetrafik kommer til at påvirke andre områder. Fordi disse her tog ikke stopper, når det er færdige med Wichita Basin Railway. Det kører videre. Det kører videre til New Jersey, til Chicago, til New Orleans. Det råolie kommer ikke til et hold i delstat Utah. Det råolie skal til oliefabrik i New Jersey og Gulf States og Midwest America. Så der kommer mere togtrafik på andre baner, fordi disse her tog, det kører videre efter det forlader den her Wichita Basin Railway. Så i amerikansk rapport, der er en analyse, der er mere brille, og det briller forstyrrelser for den her transportprojekt. Vibrationer også lidt forskellige. Det var i STB, Wichita Basin Railway Report, det er en afsnit om vibrationer. Men jeg kunne ikke finde noget om vibrationer i Vejdirektoratets rapport. Så der er nogle ting, som er anderledes fra Danmark til Amerika. Det giver et eksempel om, hvordan politik og forventninger i flere samfund kommer til at ændre vores mål i forhold til transportprojekter. Så her er STB's forventninger i forhold til lillestykke for transportprojekter. Og så den her en kort fra STB's rapport om hvordan det har oprettet lillemåler ude i landet længst forventet linjeføring for disse her tre alternativer. Og det har målt lillestykke gennem nogle få måneder til at sætte en grundlinje, en grundbasis, en grundmål til deres fremtidsanalyse om lillestykke. Så det er det hele for nu. Men så ja, jeg har ikke mere. Det er lidt kort i dag. Jeg har lidt længere præsentation i morgen og på fredag. Jeg har faktisk meget længere præsentation i morgen og fredag. Men her er lidt mindre præsentation. Men det vigtigste for, at vi siger farvel for i dag, er, at alle er tilfredse med deres fremskridt i deres miljøkonsekvens afsnit i deres mobilitetsrapport. Så hvis det er noget spørgsmål om miljøkonsekvens i jeres mobilitetsrapport, venligst siger højt nu. Ellers jeg tror på, at I alle har det på plads og har det godt i hænden og har ikke brug for mere hjælp i forhold til miljøkonsekvensrapport. Jeg hører ikke noget. Det er ikke noget, som bevæger sig. Så jeg tror, at du har det på hænden. Og så godt. Så vi er færdige for i dag. Som jeg har sagt, der er flere eksempler, hvor miljøkonsekvens kan blive forskellige fra samfund til samfund, fra regering til regering. Og det kan også ændre sig her i Danmark. Det kan komme i fremtiden, at politikere og regeringen i fremtiden kommer til at ændre deres mål, at det gør miljøkonsekvensrapporter. At det kan være flere, som jeg har nævnt allerede, flere mål, det kan gøre det, som muligvis giver mening.
i fremtidens transportanalyse. Så vi er færdige her. I morgen eftermiddag, vi muliges, og jeg kommer ind og snakker om, jeg har sagt oplandsanalyse, stationsnærhed, og jeg har en længere præsentation med flere tekniske eksempler om, okay, hvordan skal jeg vælge, hvor mange meter min opland skal faktisk være. Og det hænger om, okay, hvad er det, hvad for noget type af transport efterspørgsel prøver jeg at fange? Hvem er det, jeg vil gerne fange i min transportsystem? Og det opland, man regner med, kan skifte ifølge, hvordan man tænker, mans markers størrelse er, og hvordan man tænker mans efterspørgsel. Og så jeg har flere eksempler, som viser, okay, til den her form, for eksempel, hvis jeg har en højhastighedsbanestation, jeg kan godt regne med en meget længere, meget større opland. Men hvis jeg laver en station til en metro, en almindelig Københavns metro, min opland er ikke så stor. Fordi mans forhold til offentlig transport, og hvad man er villig til at gøre til at nå stationen, ændrer sig i forhold til længden til deres tur, og deres forventning for, hvor vigtig turen er. Så en lille mindre tur på metroen, okay, man er like, jeg tænker ikke, jeg skal gå, eller køre, eller cykle en kilometer til at nå den her station. Men hvis det er en højhastighedsbane, og man skal tage højhastighedsbane til Aarhus, ja, selvfølgelig, man er meget mere sandsynlig til at gå, eller tage en bus, eller en cykel 5 kilometer muligvis, til at nå stationen, til en lang højhastigheds togtur. Men jeg har flere eksempler i morgen i min præsentation. Så det er det hele for i dag. Og så vi ses i morgen eftermiddag igen. Og have det godt. Og husk at holde øje på jeres mobilitetsrapport. Og ikke komme til det sidste dag næste uge til at skrive og lave jeres mobilitetsrapport. Bare hold øje, at du har noget fremskridt, at du har noget i gang, og du har lavet noget. Så vi ses i morgen. Det gør vi. Godt nytår. Og godt nytår til dig også. Yes, tak Mark. Så lidt du. Hej.